Costa Blanca, Costa Cálida og Costa del Sol. 3 fantastiske destinationer i Middelhavet, som vi ønsker at introducere dig for, med de fineste ejendomme og det bedste klima. Og for at gøre det nemt og effektivt, præsenterer Medland dig for en anderledes fremvisningsrejse med personlig og venlig opmærksomhed og den bedste professionelle ekspertviden, dog uden pres eller hast. Det er den mest ideelle måde at opdage denne vidunderlige region på. Fordelen ved en fremvisningsrejse til sammenligning med flere aftaler hos forskellige agenter er tydelig. Vi vil lytte til dig, vi vil hjælpe dig, og vi vil tage os dine behov. Lad os gøre arbejdet for dig. Medland tilbyder ophold på de bedste hoteller i regionen til kunder, som deltager i en fremvisningsrejse. Hotellerne ligger i fredelige områder for at gøre besøget så behageligt som muligt. Din konsulent vil altid være der for at guide dig og hjælpe dig med at finde dit ideelle hjem. Med praktiske råd og alle de oplysninger, du har brug for at sikre dig det rigtige valg. Professionalisme, erfaring og passion for vores arbejde er de værktøjer, vi benytter til at overbevise dig om, at vi ønsker dig som nye nabo, og at Costa Blanca, Costa Cálida eller Costa del Sol også skal være dit hjem. Medland tilbyder dig en struktureret organisation, der sikrer, at din fremvisningsrejse er lige så behagelig, enkel og nyttig, som du havde forestillet dig. Vi udarbejder et program for at vise dig de forskellige ejendomme og områder, sådan at du kan træffe den bedste beslutning. Medland har et omfattende bibliotek med fotos og videoer og en række audiovisuelt materiale, som du kan kigge på hjemme før dit besøg. På denne måde føles det, som om du allerede kender ejendommene, før du besøger dem. Effektivitet, klarhed og oprigtighed flyder godt sammen med den menneskelige og venlige opmærksomhed, som vi er kendt for. På vores fremvisningsrejser har du også tid til afslapning, tid til at tænke og træffe beslutninger med din partner, og den tid, du har brug for til at absorbere al information for at træffe de rigtige beslutninger. Besøget bliver opdelt efter områder, hvor vi vil vise dig udvalget af ejendomme, vi har udarbejdet i samarbejde med dig. Udover at besøge boligerne, vil du også besøge områderne, hvor de ligger, da vi mener, at alt i forbindelse med boligen, såsom lokale tjenester og faciliteter, som tilbydes i området, er lige så vigtige som selve boligen. Udover at besøge ejendomme og områderne, vil vi ikke gå glip af chancen for at vise dig en anden vigtig del af dette lands berømte livsstil og kultur, nemlig dets køkken. At opdage middelhavskosten er at blive forelsket i vores region. Hos Medland ved vi, at dette land har en af de bedste kostvaner i verden, og at vi vil benytte måltiderne til at hjælpe dig at opdage dette vidunder i vores region. Medland stiller vores ressourcer til rådighed for at gøre dit besøg så tilfredsstillende som muligt. Shopping- og fritidsområder samt restauranter vil være en del af vores besøg. Vi vil sørge for alt dette for at hjælpe dig med at gøre din beslutning så let som muligt. Vi er specialister i nybyggede boliger og tilbyder vores kunder de højeste kvaliteter inden for ejendommene ved at sikre, at de opfylder alle de nødvendige krav og har alle de nødvendige certifikater.
Hos Medland tager vi vare på både vores kunder og det produkt, vi tilbyder. Vi tilbyder ingen produkter i vores ejendomskatalog, som ikke overholder reglerne eller ignorerer dem. Vi sørger for, at det, vi tilbyder, er det bedste, som findes, og at vores ejendomme er værdige for vores kunder. Når valget er gjort, og den endelige beslutning er truffet, vil Medland sørge for alle administrative og juridiske procedurer, der er nødvendige for at købe dit hjem. Dette gør, at hele processen bliver enkel og stressfri. Intet vil blive overladt til tilfældighed, og vi vil assistere dig gennem hele købsprocessen. Når du køber en af vores ejendomme, slutter vores forhold ikke. Fordi vores after-sales-afdeling vil sørge for, at alt op til overtagelsen af dit nye hjem løber så smidigt som muligt. Derefter skifter vores faglige forhold som regel til et venskab. Lad os arbejde for dig. Få mere at vide om Medlands fremvisningsrejser.